Hvordan kan QR-koder gøres anvendelige som et socialt aktivt medie for familier i et formaliseret rum som biblioteket? De sociale systemer, familierne på Dok1, synes at kunne koble sig både til hinanden i konteksten, men også til modtagerne, trods det, at deres sociale indhold blev fragmenteret mellem tid og sted. Se med her. Hej Sylvester, glædelig jul. Jeg savner dig rigtig meget. Hej hej. Jeg savner dig. QR-kode kan ses som en multimodal medie, der går fra at være en statisk kode, der ofte bliver anvendt til reklame og produktinformation, til et socialt aktivt medie, hvor indholdet defineres af individet ud fra dennes forventninger til den sociale interaktion med modtageren. Bateson kategoriserer læring inden for 5 logiske niveauer. For denne analyse af forløbet på Dok1 er det kun væsentligt at fremhæve niveau 0 og 1. Læring 0 betegner Bateson som den form for læring, hvor individet handler ud fra en bestemt forventning, og hvor hverken handling eller forventning efterfølgende konstrueres på ny. Hermed ses en specifik respons på et givet signal. Et simpelt eksempel på dette. En pige på Dok1 laver en julehilsen til sin familie. Mor og mormor er efterfølgende henrykte og giver positive tilbagemeldinger. Pigen har derved ikke brug for at ændre sine fremtidige handlinger, da udfaldet var, som man skulle tro, hun havde forventet. Og dermed er det ikke en fejlkorrektion. Dermed bidrager denne feedback ikke til en fremtidig dygtighed. Det er dog væsentligt at fremhæve, at Bateson ser netop læring 0 som et udtryk for, at bestemte forståelser og handlingsmåder med tiden er blevet til velfungerende vaner. I læring 1 indgår feedback-relationen som et væsentligt element. Her forløber det sig nemlig sådan, at valget af handling konstrueres på ny ud fra individets tolkning af en given feedback.